Jamen altså, vi er jo i dag på Kristi Himmelfartsdag ved det årlige Tour de Kongelunden, som er et håndcykel- og parcyklingsløb, som vi har afviklet igennem rigtig mange år. Parasport Lyngby sammen med Dansk Håndcykelklub står for det her arrangement. For mig der giver det utrolig meget frihed, at jeg kan komme rundt stadig selv, komme ud og få noget luft. Ja, jeg håber på, at jeg vil slå min rekord fra sidste år. Jeg kom under det, jeg gerne ville, så jeg er rimelig godt tilfreds i hvert fald.